det passer da meget fint, hvis man så selv kan få lov til at studere senere hen, og så kan hun arbejde og tale, så er stille husleje senere, hvis det er sådan, det skal. Jamen, det synes jeg er i orden. Det skal ikke være mig, der betaler det hele, men jeg vil gerne betale lidt mere. Det vil jeg sige, det synes jeg ikke. Bare fordi man er færdiguddannet, så er det ikke, man skal altså betale det største del af huslejen, synes jeg, man skal betale lige meget værd. Det kan jeg ikke rigtig sådan nogen grund til, at man skulle gøre. Og det er godt. Jeg synes heller ikke, at det er fair, bare på grund af, at man er færdiguddannet. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, man skal hjælpe hinanden. Ja. Nej, det er 50-50, hvis man bor sammen, lige meget hvad man laver, vil jeg sige.